Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Egos Togkanal. Her har vi vist IC-toget til Aalborg. Ja, IC-toget til Aalborg, ja. Og det er 50-14'eren med røde døre. 54-14 og 52-14 og 52-46. 50-46 med grønne døre. Og så er det sidst 20-12'eren og forfra 21-12. Her i A4 tog. Går IC toget. Nå, måske smide et like på den her video, og mit navn var Danny Egos Togkanal. Ellers så ses vi bare i næste video her på Odense Bygge år 2018. Mit navn var Danny Egos Togkanal.